Wenn deine Alte chillen will, kein Problem, dann komm ich vorbei. Ich komm nicht allein, denn ich hab Stoff und Schnaps. Ich hab Stoff und Schnaps. Wenn deine Alte chillen will, kein Problem, dann komm ich vorbei. Ich komm nicht allein, denn ich hab Stoff, Stoff und Schnaps. Und Schnaps. Ich hab Stoff, ey, und Schnaps. Wenn deine Alte chillen will und mich anruft, komm ich vorbei, denn ich bin flexibel. Flex. Jetzt bin ich im Klo und stehe vorm Spiegel. Ich werde nicht lügen, wir wollen was verdienen. Erhöhe das Tempo, schweiß ab der Stern. Pupillen riesig, alles easy. Meine Schuhe dreck, ich hab nie gepennt. Ein bisschen Sex und ich bleibe liegen. Ich komm mit Ronny Flex, wir rauchen und zählen Cash, weil wir immer kassieren. Deine Mom ist hart und mag es wild, sie liebt Sex, ich buch sie. Ja. Wenn deine Alte chillen will, kein Problem, dann komm ich vorbei. Ich komm nicht allein, denn ich hab Stoff und Schnaps. Ich hab Stoff. Immer noch nichts Besseres auf den anderen Sendern. Vielleicht eine Wiederholung von die lustigsten Bangerunfälle Deutschlands. Nein? Okay, dann auf ein neues. Also, gestaltenlose Stimme aus dem Off und höchstwahrscheinlich aus den nächsten Niederungen der Hölle in Weiß. Was ist das heute? Herzlich willkommen zu den flirtigsten Fanlounge bei Kika mit eurem Oberbein. Bernd das Wort. Fanlounge? Ich bin. Tjekkiet er knap 80.000 kvadratkilometer stort. Landet har over 10 millioner indbyggere, og hovedstaden er Prag. I Prag bor der 1,2 millioner mennesker. I 1993 blev Tjekkoslovakiet delt i Tjekkiet og Slovakiet. De største floder i Tjekkiet er Elben og Moldau. 2% af landets areal er vand. Theresienstadt var bygget i 1780 som fort. Fortets eneste rigtige højdepunkt var fra 1940 til 1945, hvor det fungerede som KZ-lejr. Theresienstadt var under 2. verdenskrig en transportlejr, hvis formål nærmere var at opbevare jøder, indtil de kunne sendes videre til en udryddelseslejr eller lignende. Theresienstadt havde under dets 5 aktive år 500 danske jøder. En gang hvert halvår kom særlige Røde Kors-arbejdere fra Danmark for at tjekke de danske jøders forhold. De havde nemlig lidt særlige forhold. Selvom livet i Theresienstadt var bedre end stort set alle andre KZ-lejre, var livet stadig hårdt. Kort før et Røde Kors besøg blev jøderne fedt lidt op og blev tvunget til kun at sige positive ting om lejren. Trods alt døde ca. 10% af de 500 jøder i Theresienstadt. Inden i lejren var der stor forskel på klasserne. For eksempel havde russiske jøder det hårdest og blev behandlet værst, hvorimod for eksempel de hårdeste vidner fra Danmark blev behandlet betragteligt bedre.
get more ass down the toilet seat. 3 to the 1 from the 1 to the 3. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy. I've been to the motherfucking mountaintop. Heard motherfuckers talk, seen them drop. If I ain't got a weapon, I'ma pick up a rock. And when I bust your ass, I'm gonna continue to rock. Get your ass on the wall. Parrets borg blev lavet i den 9. århundrede, og omkring borgen blev selve byen hurtigt grundlagt. Fordi byen var der, hvor den var, var det et vigtigt handelsknudepunkt. Derfor blev det hurtigt en europæisk kultur. Prag blomstrede meget i 14. og 16. århundrede, hvor byen var hovedstaden for det romerske rige. Byen var meget kulturelt skiftende, så det førte til byens midte blev fyldt med forskellige arkitektoniske bevaringsværdige bygninger. Men så flot en by blev Prag en del af verdensarven i 1992. Me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Tyske ur i Prag hedder Orløj på tjekkisk. Ud og opført i 1410. Det astronomiske ur sidder på facaden af et gotisk tårn, som er en del af rådhuset for Svaren Mesto i den gamle by. Det blev bygget af mesteren Michaelis Akaden, og det var efter design af Jan Sindela, professor i matematik og astronomi. Hver time fra 9 til 21 samles hundredvis af mennesker og ser det 12 apostle gå forbi. Det danske hus er opført i 1997 og er tegnet af Vlado Milonic og Frank Gehry. Det er meningen, at det dansende hus skal forestille et dansende par. I toppen af bygningen ligger en eksklusiv fransk restaurant. Vltava, på tysk Moldau, er med sine 430 km den længste flod i Tjekkiet og omtales som Tjekkiets nationalflod. Der er mange broer, der går over Moldau, men den mest kendte er nok Karlsbroen. Karlsbroen er den vigtigste forbindelse mellem den gamle by og Pravsborg. Yes.